Dis-leur comme c'est. Ouais, C'est quoi ce travail qu'ils ont mis? je sais pas. Nej, vi er færdige. Vi skal lige... Kom nu! Jeg skal lige låse. Vous allez où alors? Shopping. Ok. Comme ça les hommes peuvent aller travailler alors. As-tu beaucoup à faire? Non, juste quelques petites choses. Hvor skal vi hen? Det ved jeg ikke, hvad har jeg lyst til. Skal vi tage på museum? Ah ouais, le vieux château de Colling. Nej. Bon, bah on se voit dans une semaine alors. Amusez-vous bien. Okay. Okay, slip. Nogle gange ville jeg ønske, at jeg ikke var bikset sammen på sådan et hjemmeanlæg. Det var det bedste, vi havde. Hvem tager sig af ungerne? Juliette og Nicolas. Hun har lovet at fortælle dem hele historien. Det tror jeg ikke, hun tør. Ungerne bliver nødt til at forstå, at de ikke kan tage dig med gennem en lufthavn, uden du smider dit outfit. De betragter det outfit som deres egen søster. For dem var der kun én Robin, og nu skal de til at vende sig til, at hun bare er en skal. Sådan, hej, vi har godt nok kendt hinanden i 2 år, men jeg er lige... Hvem er Cassiopeia nummer 28? Det er min plejesøstre. Det ved du godt. Ja, men de er altså også bare 2 piger med en livlig fantasi. Vi har beviser for nummer 28's fortid. Den er god nok. Men der er ingen, der ved, om Cassiopeia er et rigtigt månebarn. Og der er ikke nogen, der tjekker det. Hun kan sin astronomi. Det er der ikke noget bevis, Robin. De 2 piger har været så meget igennem, at du kunne være fuldstændig ligegyldigt, om deres søster var en potteplante. Nicolas tager ud til laboratoriet. Og når han så har rapporteret tilbage til Paris, så er det slut. Det er ikke mere Kolding. Lad os nu se. Linispanden med blikket mod fransk. Indokina. Hvad betyder det? Hvad er det for et arbejde, jeg har fået? Det er sådan en natklub. Hvordan har jeg fået det? Det har en anbefaling fra Paris. Jeg troede, I skulle på ferie. Hun vil så gerne spille plader. Jeg kan godt høre jer. Det kan slet ikke finde noget af ferie. Og det synes jeg, der er ret specielt her. Ja, det siger du ikke. Ser I noget til Rosa? Hun har det vist fint. Vi blander os ikke. Nej, godt nok. Ikke mere end højst nødvendigt. Hvem siger, at mænd ikke kan lide bløde pakker? Vi kender en, der hedder Robin. Ja, Nu skal vi passe godt på. hun tager hjem om en uge. Pams kommer og tager Robin. Bare roligt, der sker ingenting. Når Jack ser sådan ud, så sker der altid noget. Hold nu op, jeg er lige skredet. Jeg skal bare have noget tid. Og så skal Fossi klare det hele. Har du mødt hendes 2 søstre? De er på ferie. Dem fra Paris tror, at Kolding er et ferieparadis. Med en palme. Ja, det gør de. Det skal nok gå. Det er vand. Ja. En fisk, den kan godt svømme ned under vandet. Ouais, non, y a rien à voir ici. Y a plus d'entrée. Ouais. Non, tu peux le rayer de la carte, c'est bon. Ouais, Robin, ça a l'air d'aller. Ouais. Elle se rappelle de rien. Bah, elle sera là dans une semaine, je pense. Ouais, ça fait réfléchir. Ouais, non, mais c'est ici que tout s'est passé, ouais. Mais maintenant, c'est fini. Ouais. Robin, elle aurait jamais dû faire partie de tout ça. Ouais, c'est une petite danoise de Kolding. Elle a simplement été un peu trop curieuse. Ouais, mais c'est normal pour une fille de son âge.
Ouais, ça sera un des secrets de la boîte. Ouais, comme ça les chercheurs ils pourront venir le déterrer dans 100 ans quand on sera mort. Ok, ouais. Ciao.